Jeg skal lige køre 3 gange i træk. Tænk bare flytte dem der. Nej, det opfordrer dem kun. Ja, men det så drifter de bare. Så de har set der, så drifter de bare derude, altså. Det der holder dem ikke en skid fra gaden. Synes jeg kunne komme tættere på, ikke også? Jeg kan smide det her lort på YouTube, det kan jeg. Sound of this shitty shit is shitty shit. It's not good sound, but yeah. But why not? Jeg lige siger klang, så springer dækningen. Rive noget røg ud af dækningen, en BMW der.